Det er drive-thru bank. Ja. Drik. For helvede, drik. Tømme. Ej, hvor er det ulækkert. Ej. Du vil næsten have 7 agurker med, hva'? Ej, for satan. Det er ikke godt, det der. Nej, det gjorde det faktisk ikke. Jeg drikker bare den der. Altså, Simon, den der ikke op. Opkast i munden, ikke? Er den laksefarvet, eller er den pink? Det er laksefarvet. Nej. Er det dig, der hedder jul? Det er pink, faktisk. Hvorfor har du den Hvis man på? ikke siger, at den er laksefarvet, så er man... Ja, nemlig. Ja. Ja. Er det mig, eller hvad? Nej, jeg er ude i garagen. Er det mig? Er du hjemme ved dig nu? Bare den er mig nu. Ja, bare skyd. Ej, hvor det er. Boom! Kom så, Martin. Okay, hvor kommer I nu, eller? Okay. Nej. I må knippe godt. Ja. Må I nu. Altså, skyd. Kom, Ja, det alligevel. Martin, ram